Thank you.
Måske kan kopiloten her fortælle os, hvad der foregår. Hvorfor holder I her? Det er noget med, at det er en ret svær opstigning, den her, for nogle biler. Og så er det noget med, at den skal vende ret snævert deroppe i top. Så det tager folk lidt tid at komme igennem. Så det lader til, at der hænger nogen fast deroppe, som vi lige sidder og venter på. Hvor længe har I været undervejs nu? Vi har været undervejs en gang. Lad os se. Vi har kørt 2 kilometer, og det har taget os cirka 2,5 time. Så vi har været i bevægelse i 21 minutter ud af de 2,5 time, kan jeg se her. Det er stille og roligt, men så får vi tid til at gå med at lave alt muligt andet. Husholdning. Yeah, this appears right away. Never mind. The old TD5s, the steering is a bit different. So a lot of people that choose to modify them use the mapping tool for the newer ones. Today, even though it's a short, and we all see here that if yesterday was raining, that track would be totally different. Excuse me.
Der er altid 200 kokke, der fordaver maden herude. Ej, jeg tror, det lykkes. Vi begynder at have en idé om, hvordan det skulle være lavet fra starten. Just watch out, number one, it doesn't spit out like that.